Goddag. Så skal vi ud for at filme Beta Block. Beta Block. Not so much light, not so much snow, and fucking glad. Her kan det være glad. Her er det koldt. Eller det kan være, at jeg bare klipper det her i videoen. Lige nu så bruger jeg altså et træ, vi har stående. Så tager jeg igen. Kom her. Som crap. Det var også sne. Der er ikke engang nok sne til at sneboldkamp. Undskyld. Det er min cykel. Eller babycykel, som jeg kalder den. Det er godt nok ikke min cykel. Jeg har en mountainbike. Ja. Jeg kommer også intro på den her. Det lover jeg. Jeg har fået lavet en juleintro af Osar The Boy. Der kommer link til ham i description. Fordi han er fucking awesome, så sad jeg faktisk lige at tale til ham. Lige inden jeg tog afsted herud. Jeg skal lige vise jer, hvor glat det er. Okay. Det er ikke bare glat, det er fucking glat. Og det værste er, jeg kan ikke engang starte på den. Wow. Men jeg cykler lidt rundt herude lige nu. Jeg var en Beta Block. Ellers skal det hedde en Beta Cykelblok. Ej. Det ved jeg ikke helt nu. Jeg tror, den bliver uploadet. Klokken er sådan cirka et eller andet med, ja. I hvert fald, kom jeg på skole fra sådan en time siden eller sådan noget. Og ja, det er bare is, det her. Det er bare is. Det er bare is. Bare fucking syg is. Bare is hele lortet. Fuck det. Nå skulle den her vlog bliver lidt kedelig. Men det fandme også koldt. Nu så vil jeg gå lidt rundt herude. Fandme. It's totalt glat. I skal lige tjekke min description hernede. Den er, der er nogle links, som jeg gerne skal tjekke ud. Ja. Ja, det må jeg godt. Jeg ser lige, hvad for nogle links der er dernede. Der er en, der hedder Sofie med vingerne. Det er en, der også har givet mig et spørgsmål til en med Ask Me. Eller Ask Røffesommer, de hedder.
Så har jeg også lavet, så er der også en, der hedder Snotty Gaming. Så er der en, der hedder Osøj The Boy, Intro Maker. Så er der en, der hedder Super Aspire DK, en rigtig awesome en. Og så er der står sådan en Intro Maker. Så står der sådan Osøj The Boy, for han har også lavet min intro. Jeg tror, det er ham, der kommer til at lave min intro her for tiden. Men så går jeg herude. Jeg skal nok prøve at tage nogle billeder, der kommer med i det sidste video. Sne eller is. Okay. Det er bare på snestorm, så kommer der bare så is. Eller sådan. Det går ondt. Der kommer også snart 2.000, nej ikke 2.000 subs, what the fuck, 1.000 views. Og det er rimelig dejligt. Og jeg siger tak, i hvert fald til Snotty Gaming, fordi jeg har subscribet mig. Det er altså også en rigtig fed kanal. Rigtig fed. Også Super Aspire DK, det er også en fed kanal. Jeg skal prøve at få den her op. Ej, den er ikke engang fuld, bror. Det gider jeg ikke tage den. Men første gang det var, så jeg tror bare, jeg begynder at gå hjem med, og så siger jeg tak for i dag. Det er mig, der takker af. Der kommer alle mulige mærkelige film, måske her på tiden, måske 2 sange også og sådan noget. Men ja, vi ses. Hej hej.